Så nu prøver vi lige at se. Der er i hvert fald en, der ligger og bevæger sig derinde, den lille baby der. Sådan. Så det I ser her på babyen, det er ryggen. Ja. Ikke? Så jeg holder scanneren helt stille. Den trækker vejret, eller? Ja, nej, det gør den ikke. Den trækker ikke vejret, men den bevæger sig. Nå, okay, det er godt. Ja, undskyld, var det du... Ja, ja, det gør den. Den har det fint. Og jeg skal nok lige prøve at vise jer, når jeg lige får den til at dreje, så skal jeg lige prøve at vise jer det lille hjerte, der banker. Jeg kan se, ja, jeg kan få lov at komme ind på den. Lige nu så ligger den sådan her med ryggen opad og skygger for sig selv, ikke også? Og det gør så det er hovedet. En nakkefoldskadning, der tog en time. Ja. Men den kan jeg ikke ligge med. Så jeg mig deroppe og den lidt dumme. Ja, de hygger sig gerne, børnene. Så det er hovedet på barnet, I har her. Og ryggen, der kommer den her vej ned mod numsen der, ikke også? Så hvis man nu måler den for eksempel her fra hovedet mod numse, så vil den være cirka 10 cm på det mål. Ja. Plus ben. Det passer godt med 15-16 cm alt det her, ikke også? Og her kan I måske se, her er det en lille lårben, den har under sig, ikke også? Så den ligger med ryggen opad, ikke også? Ja. Og der skal vi jo have den til at vende sig, før vi kan se kønnet, ikke? Ja. Ja. Så det må vi se, om vi kan lokke den til.